Solen var højt oppe, da de vågnede. De frøs, men oppe på højen tæt ved skinnede solen ned mellem træerne. Der kunne de varme sig, og derfra, mente Ib, måtte de kunne se hans forældres hus. Men de var langt fra det, i en ganske anden del af skoven. De kravlede helt op på højen og stod på en skrænt ved en klar gennemsigtig sø. Fiskene i dem stod i stim, belyst af solstrålerne. Det var så uventet, hvad de så. Og tæt ved var en stor busk fuld af nødder, ja, en også syvkløser. Og de plukkede, og de knækkede, og fik de fine kerner, der havde begyndt at sætte sig. Og så kom der endnu en overraskelse. En forskrækkelse. Fra busken trådte frem en stor, gammel kone, hvis ansigt var så brunt og håret så glænsende sort. Det hvide i hendes øjne skinnede ligesom på en morian. Hun havde en byld på nakken og en knortekæp i hånden. Hun var en taterske. Børnene forstod ikke straks, hvad hun sagde, og hun tog tre store nødder op af lommen. Ind i hver lå de dejligste ting gemte, fortalte hun. Det var ønskenødder. Ib så på hende. Hun var så venlig. Og så tog han sig sammen og spurgte, om han måtte have de nødder. Og konen gav ham dem og plukkede sig en hel lommefuld af dem på busken. Og Ib og Christine så med store øjne på de tre ønskenødder. Er der i den en vogn med heste for? Spurgte Ib. En guldkaret med guldheste, sagde konen. Så giv mig den, sagde lille Christine. Og Ib gav hende den, og konen knyttede nøden i hendes halstørklæde. Er der en i denne sådan et lille kønt halsklæde, som det Christine der har? Spurgte Ib. Der er 10 halsklæder, sagde konen. Der er fine kjoler, strømper og hat. Så vil jeg også have den, sagde Christine. Og lille Ib gav hende også den anden nød. Den tredje var en lille sort en. Den skal du beholde, sagde Christine. Og den er også køn. Og hvad er der i den? Spurgte Ib. Det allerbedste for dig, sagde taterkonen. Og Ib holdt fast på nøden. Konen lovede at føre dem på rette vej hjem, og de gik, men rigtig nok i ganske modsat retning, end de skulle gå, men derfor tør man ikke beskylde hende for, at hun ville stjæle børn. I den vildsomme skov mødte de skovløberen Kren. Han kendte Ib, og ved ham kom Ib og lille Christine hjem, hvor man var i stor angst for dem. Og tilgivelse fik de, skønt de begge havde fortjent en god livfuld ris, først fordi de lod grisen falde i vandet, og dernæst fordi de var løbende deres vej. Christine kom hjem på heden, og I blev i det lille skovhus. Det første, han der om aftenen gjorde, var at tage nøden frem, der gemte det allerbedste. Han lagde den mellem døren og dørkammen, klemte så til nøden knak, men ikke kerneskaft var der at se. Den var fyldt ligesom med snus eller muljord. Der var gået orm i den, som det kaldes. Ja, det kunne jeg nok tænke, mente Ib. Hvor skulle der inde i den lille nød være plads for det allerbedste? Christine får hverken fine klæder eller guldgrel ud af sine to nødder. Og vinteren kom, og det nye år kom, og der gik flere åringer. Nu skulle Ib gå til præsten, og han boede langvejs borte. På den tid kom en dag præmmanden og fortalte hos Ibs forældre, at lille Christine skulle ud for at tjene sit brød, og at det var en sand lykke for hende, at hun kom i de hænder, hun kom, fik tjeneste hos sådan nogle brave folk. Tænk,
Hun skulle til de rige krofolk i Herningkanten vesterpå. Der skulle hun gå mor til hånd, og siden, når hun skikkede sig og der var konfirmeret, ville de beholde hende. Og Ib og Christine tog afsked fra hinanden. Kærestefolkene blev de kaldt. Og hun viste ham ved afskeden, at hun endnu havde de to nødder, som hun fik af ham, da de løb vild i skoven. Og hun sagde, at hun i sin klædeskiste gemte de små træsko, han som dreng havde skåret og foræret hende. Og så skildes de.